det så, vi snakker med her i dag? Mathias Thivermand. Ja, det var da altid noget. Mathias, hvorfor tager I på ferie i jeres familie? Vi tager på ferie, fordi vi godt kan lide at opleve nye kulturer og lære nye steder at kende og nye lande at kende. Hvor tit tager I så på ferie? Det er 3 gange om året, tror jeg. Ja, det er sgu meget godt. Men hvorhen tager I så på ferie? Vi er mange forskellige steder rundt i verden. Vi er nogle gange på Storbritannien, nogle gange er vi på badeferie, hvor vi bare ligger på stranden og i poolen hele ugen eller ugerne. Ja, og hvad er det så, I ser, når I er på storbysferie? Ja, vi ser alle seværdigheder. Vi ser, da jeg var i New York, der så jeg alle de store kendte ting, og de store mennesker. Vi kan rigtig godt lide at se nye kulturer. Der er også mange store mennesker i New York. Ja. Hvor lang tid tager I så på ferie? Det er meget forskelligt. En gang imellem er det kun en uge, men vi har også ferie op til 4 uger afsted. Ja. Men hvorfor vil I så gerne væk fra Danmark? Hvorfor tager I på ferie i Danmark? Ja, vi er også en gang imellem på ferie i Danmark, når det er sommer. Men mest af det fordi vi synes, det er rigtig dårligt i Danmark, og i min familie kan vi rigtig godt lide varme. Og så også fordi, at vi synes ikke, det er så skide spændende i Danmark. Der sker ikke rigtig så mange ting. Gør det heller ikke. Specielt ikke kristen. Nå, men glæder I jer så til at komme hjem, når I er på ferie? Jeg vil sige, jeg glæder mig meget til at komme hjem og se min familie, og glæder mig også til at komme hjem, for der er rigtig mange nye indtryk. og det kan man godt blive meget træt af på sådan en ferie. Ja, men tager I nogensinde på ferie i Polen? Nej, jeg har nogensinde været på ferie i Polen. Okay, cut!